Grunden til, at vi skjuler websteder, er at undgå en meget lang venstremenu. Det er fordi, det kan blive uoverskueligt for dem, der søger indhold på webstedet. De punkter, der skal skjules, ligger på tredje og fjerde niveau. Det vil sige, at det kun er niveau 1 og 2, der skal kunne ses som indgangen til en afdelingswebsteder. Det blev fældt med titlen af første niveau, og felterne derunder er niveau 2. Niveau 1 og 2 skal som udgangspunkt være synlige. For at skjule et websted i venstre menuen, skal du stå på det overordnede websted til de websteder, der skal skjules. Her står jeg på webstedet Afsnit og af Funktionsområder, hvor jeg har fire underwebsteder, som jeg gerne vil skjule i venstre menuen. Jeg starter med at klikke på tandhjulet oppe i højre hjørne, og derefter går jeg ned i Indstillinger for websted. Her får jeg en ny side frem, hvor jeg trykker på Navigation. Inden for Navigation scroller jeg ned i bunden til at se at denne kasse. Her vælger jeg at trykke skjul for hvert af underwebstederne. Og så trykker jeg OK. Nu går jeg tilbage til webstedet for afsnit og funktionsområder, og vi kan se, at underwebstederne er skjult i venstre menuen. Som I dog kan se, når jeg klikker på et skjult websted, kommer det frem i venstre menuen under afsnit og funktionsområder. Dette vil ske på niveau 3 og i fremtiden også på niveau 4. Husk, at det ikke bliver muligt at få niveau 5, 6, 7 osv. ud i venstre menuen.